Vi har først lavet 25 observationer og skrevet dem ind i tilfældig rækkefølge i kolonne A. Vi kalder dem højde. I kolonne B og C skriver vi de intervaller, vi ønsker til vores gruppering. Vi kalder dem højde V og højde H. Vi markerer alle tallene i kolonne A. Højre klikker på dem, vælger sorter og vælger stigende. Nu opskriver vi frekvensen i procent i kolonne D. Vi deler skærmen op i 3 og tilføjer statistik. Højde sættes ind på første aksen. Vi har nu et prikdiagram. I diagramtyper vælger vi diagramtypen histogram. Vi højreklikker på histogrammet, vælger skala og vælger procent. Vi højreklikker igen på diagrammet, vælger søjleindstillinger, lige store værdier, et interval på 5 og en søjlestart ved 150,001. Her kan vi se, at intervallet mellem 160 og 165 er 12%, altså ligesom vi forudsagde ved vores frekvens. I kolonne E vil vi gerne have den kumulerede frekvens. Derfor skriver vi KUM_FRE. Vi regner det ved at skrive kumulativ sum parentes frekvens. Det giver så den kumulerede frekvens. Vi indsætter et nyt diagram. Vi indsætter højden H på første aksen og den kumulerede frekvens på anden aksen. Vi højreklikker og vælger forbind datapunkter. Vi har nu lavet en sumkurve. Man kan ud fra diagrammet se øvre og nedre kvartil samt se medianen. Det gør vi ved at opskrive en funktion på 50, 25 og 75. Her er medianen ca. 171. Vores første kvartil må være ca. 163. Og vores tredje kvartil er ca. 181. Dette diagram kan dog ikke helt præcis vise første og tredje kvartil samt medianen, men vi kan beregne det ved at gå tilbage til vores ugrupperede observationer. Vi vælger statistik, statistiske beregninger, statistik med en variabel. Vi vælger en liste, og vi vælger højden. Vi har nu beregnet øvre og nedre kvartil samt medianen. Vi kan bruge første kvartil, medianen og tredje kvartil til at lave et boxplot, eller vi kan lave et boxplot her på lommeregneren. Vi laver et boxplot ved at dele skærmen ind i 4 og vælge statistik. Vi vælger højden på første aksen. Vi højreklikker på vores prikdiagram og vælger boxplot. Her kan vi se, at medianen er 171, første kvartil er 163, og vores tredje kvartil er på 181. Vi har en max på 190 og en minimum på 153.